Jeg vil i dag vise, hvordan man laver et simpelt fluorocarbonrig til gedefiskeri med levende havnfisk. Jeg starter her med to kroge i størrelse 6 af det her. Gode spids. Man kan også bruge størrelse 8, måske lidt for småt, og op til en størrelse 4 ved større havnfisk. Jeg har en tang til at klippe fluorocarbon med. Og selvfølgelig fluorocarbonmateriale. I det tilfælde er det Prolotix fluorocarbonmateriale, jeg bruger her. Det her det er en test, så det er kun 0,68 jeg bruger. Normalt vil jeg bruge en tykkere fluorocarbon til mit gedefiskeri. Fordi det kan lade sig gøre for gedens omkring 2000 tænder at tykke den her over, som værende ingenting overhovedet. Så fra en 0,80 til helt op til 1 vil jeg nok bruge, hvis det skulle bruges i den virkelige verden. Jeg starter med at måle sådan cirka 60 cm af i det her tilfælde. I nogle tilfælde vil jeg lave min fluorocarbonrig helt op til en meter. Det gør sig for at mindske synligheden og for at have mulighed for, at geden ikke kan vikle sig rundt om linen og på den måde komme op og kappe hovedlinen. Tager lige en trækrog, et stykke fluorocarbon, kører igennem, så den ligger ned langs krogen. Det stykke, der sætter ud igennem øjet, ned igennem bukningen på krogen. Og så kører man rundt, så får man ikke rammer spidserne af krogen. 2, 3, 3 gange er rigeligt, synes jeg. Tager ned spidsen af fluorocarbon, fører igennem øjet. Sørg for, at den ikke krøller, når man trækker den til. Ellers så får man et knæk på. Når jeg gør det der, så får man et knæk på selve rigget. Sådan der. Trækker til. Bøjer lidt opad. Det var så den bagerste krog. Klipper der overskydende af. Sådan der. Og så er det jo så alt afhængig af, hvad størrelse havnfisk man fisker med. Men jeg starter med at tråde krogen igen, nedefra, køre op. Afstanden, i det her tilfælde vil jeg måske, har jeg skaller på en 20 cm, vil jeg lave en passende afstand. Så den bliver kroget ud i snuden med den forreste krog og midt på fisken med den bagerste. Så har man krogen til at løbe igen, eller lige op til langs krogen, rundt, ned, samme princip som før, og nogle gange rundt. Man holder lige med fingrene, så det ikke løber op. Igen, lige igennem øjet, så for at få reddet alle de her twists ud, der er, inden man trækker det hele igennem, så man får et glat træk. På den måde får man ikke nogen krølle. Trækker til igen. Og så har man en færdig bunddel. Det her, det holder. Jeg bruger ikke crimps eller noget. Det kan man godt bruge til at sætte lykken øverst på fluorocarbonlinen. Jeg bruger et gammelt trick fra havfiskeri, men man laver en almindelig lykkeknude. En gang, og så tager jeg den igennem en gang til. Egentlig burde fluorocarbon ikke vædes, inden man trækker knuden til, men jeg gør det altid alligevel, fordi det giver lidt ekstra bedre friktion, når man arbejder med de her tykke liner, at knuden den bliver trukket ordentligt stram. Sådan der. Et godt lille trick for at trække til, hvis man har en ganske almindelig kuglepen. Der. Og så bruger jeg så de gode gamle tænder til at trække sidste til. Og klipper det overskydende af. Sådan der. Så har man et ganske fortrinligt rig til gedefiskeriet.
og det holder. Jeg håber, det er noget, I kan bruge til noget.